Hej alle sammen. I dag er det så torsdag den 8. i 10. og jeg skal til Aalborg sammen med en af mine kammerater, og vi skal op og være maskotter til noget håndboldfis af en eller anden art. Det skal nok blive sjovt. Men ja, jeg har været på arbejde hele natten, så jeg er rimelig godt boostet. Jeg har ikke fået ret meget mere end 4 timer søvn eller noget af den stil. Lige øjeblikket venter på, at der kommer en taxa og henter mig, og så skal jeg ned på banegården og så videre. Men ja, lad os se at komme ud af jer, så få fyret i gang i den her vlog. See ya! Så er vi på vej til det, jeg troede var Aalborg, men det var faktisk Aarhus, vi skal til i stedet for. Kristoffer kan jo bare kende forskel på Aarhus. Det er Jylland. Der er ikke noget galt med Jylland. Nu røg halvdelen af din serie, det er to, du har. Ja, det er Kristoffer fra kanalen Jules. Ja. Så ja, vi skal der. Vi skal op og være maskotter. Og være trolde. Trolde. Ja. Trolde. Med vikingehatte på. Vi bliver kørt, vi sidder på bagsædet af en Adam. Der er ikke meget plads, men det er kørt godt. Vi kan godt være her. Ja, ja. Der er lidt plads. Det er ikke det vilde, der er, men der skal jeg ikke have ret store testikler for at kunne sidde der? Skal man ikke? Ingen hængeløg. Ingen hængeløg. Vi ses derop. Jeg vil have sådan en kamera der næste gang, tror jeg. Det vil jeg have. Pigen med de fleste subscribere uden video. Ja, det er imponerende. Hvad så? Okay, Kristoffer, prøv at se ligningen. De ligner overhovedet ikke hinanden. Kom, skål. Kristoffer, hvordan kan du have så køn en søster? Det er fordi, jeg sætter rigtig lækker. Vi skal ned og se på kostymerne, tror jeg nok. Ja. Kom. Vores kostymer, der ligger her. Dem skal vi have på. Stort øjeblik, man ser Kristoffer faktisk lave noget. Det er hovedet. Alt for fedt. Fuck, du ser sød. Det er helt vildt. Det er mig. Det er dig. 2 sekunder. Det er dig. Det skal jeg på. Det er sådan en headgear, hvor man skal. Og er det det, jeg kan kigge ud af? Ja, det er det der. Oh my god. Her har vi Dan Lokkeren, nu i trold. Altså, jeg har et spørgsmål. Hvorfor lugter det sådan herinde? Det gør det, og du skal bare være vant til det. Mine lugter ikke. Ja, der er øjnene. Og Peter Næs, yes. Der er så god. Kom. Du må ikke gøre det der. Jeg kan godt lide, når du nusser mig i håret på dit skæld. Jamen, du kan godt lide det, godt. Det synes jeg er dejligt, faktisk. Lige bag øret. Du burde faktisk kunne lade sig gøre, fordi der er 1100 eller andet kilometer eller noget. Den gennemsnitshastighed er 100 km i timen, så burde du faktisk kunne nå og få en grebs på vejen. En grebs? En grebs? Det er rigtig sind pancake. Jeg kan sige, sind pancake? Fordi hun er køresyg. Følg mig på Instagram, det står lige her på skærmen. Det står lige hernede. Lige der. Lige der. Jeg sidder lige og kaster håndtegn. Hvor kaster du hen? Det ved vi ikke. Det ved du ikke endnu. Velkommen til Cecilias blog. Cecilie. Nu. Du ved, at du er den smukkeste person, der er på den der kamera. Der. Ja, alle de andre, det er bare lov. Følg Cecilias blog. Blog? Følg Cecilias blog. Blog, fordi det er noget, det er hverdagen. Det er du ved blog. Ikke, det kommer hver gang. Alt det der kommer med. Du kan ikke få lov til at slette det igen. Det er optaget nu. Især alt det med dig, der kommer helt sikkert. Men det der, med det der mærkelige. Og følg mig på Instagram. Det står lige her. Det hedder Cecilie Jul _. Er du sød at lave med det der? Du siger, og Snapchat. Så Danmark, Norge. Ja. Der tror du sgu, at du kedede dine børn. Jamen det er fordi, at det er kvindelandshold. Nu har vi Danmark, Norge. De skal spille som første. Ja. Ja. Mega, mega overdrevet sejt. Fanden med krampi. Hvordan er det her? Hvad fanden kan han det her? Man får sgu da krampe. Hov, for helvede.
Jeg har lavet mange... Når hun kommer hjem, ikke også, så er der over 500 subscribers på hendes channel, så er det 103 eller 105, som hun ikke engang har fortjent. Og så hedder jeg hvis Cecilie Juhl på YouTube. Hvorfor gør du det der? Er du sød at lade være? Det skal man gøre. Nej, hvad skal jeg? Det er det nye. Okay, det er det nye. Kom, lav det med mig. Gør sådan her. Nej, det er dobbelt Snapchat. Facebook. Facebook. Kig ind. Ellers så kan du trykke på den knap, og så kan du så lave manuel fokus på. Skal jeg nyde i morgen? Ja. Lyset. Det sker også. Jeg kan lade dig af. Den gang jeg skulle lave noget sammen med Christoffer den første gang. Åh nej, nej, du mener, det er meget Lasse. Ja. Der var så meget lort. Der kommer Christoffers kæreste. Ja. Vil I filme med Christoffers kommende eller drømme kæreste? Jamen, så er der godt og vel, hvad er det så? 20 minutter, til vi skal ned. Gud, det er ikke længere tid til. Nej. Jeg tror, vi skal sørge for at drikke noget væske. Du får masser af væske. Jeg drikker den her. Jeg vil gerne lige reklamere for balance. Nej, du skal ikke reklamere. For kultura. Skide godt for balance i maven. Ja. Og vi kører. Ulla Terkelsen, god aften. Er Ulla på TV2? Ja, det er i hvert fald Ulla. Vi står her i dag i Energi Arena, og vi er klar til at sende den første håndboldlandskamp mellem Danmark og Norge. U17-landshold, eller bedre kendt som damelandshold B, eller nu kalder det, jeg ved ikke, jeg er ikke sportskommentator, jeg leger bare. Vi skal til at se damerne gå ind på banen. Hvor fanden er damerne henne? Og der har vi damen. Hun står derovre, spejder rundt og kigger, hvordan hele lortet fungerer. Spændende, spændende, spændende. Ulla Terkelsen, god aften. Ulla Terkelsen. Skrid med dig, Ulla. Jeg kigger på damer. Jeg kigger på damer, Ulla. Vi har fundet TV-studiet. Det her. Og der er åbenbart 10, hvad står der, 10 trins. Velkommen til TV2. Fedt. Og endnu en gang mindre værds komplekser. Alle de her kameraer der er her, de så. Så bliver se det monster der. Altså. Han må overkompensere for et eller andet, ham der styrer det der. Og heroppe, der er Women at Work. Eller... Oh yeah. De er tydeligvis ved at sætte nogle senge op, som reklame for Tempur. Altså, jeg skulle stadig... Godt, det ikke er et IKEA-møbel, de prøver på at samle, fordi så var de allerede blevet nuvenner. Sådan. Så er det tid. Han er iskold. Vi skal i hvert fald ned i tomklædningsrummet nu og skifte om til Trille og Trolle og AP Albert, så det skal nok blive spændende. Jeg glæder mig i hvert fald til at se Dan. For at sige, at hun er i gang med at lave det sygeste moonwalk nogensinde. Jeg ved ikke rigtigt, hvad fanden hun er gang i. Altså, elendigt er hun i hvert fald til. Ja, hej søs. Ja, det er pornografisk, det gider vi ikke med til. Vi glæder os rigtig meget til at komme ud og lege med dig. Om du vil lege med os, det er så et godt spørgsmål. Her kommer du i hvert fald. Så er vi gået i kælderen. Vi skal til at have kostyme på her inden så lang tid. Og size big. Ej, Christoffer, for helvede. Altså, det skider jeg på, at jeg er forelsket i den kanin, der er. Ja, det er her nu. Det er så sød. Det er helt vildt. I will troll you! Se her, jeg kigger ud. Jeg køn er du i hvert fald ikke, Dan. Så har vi været i gang til den første kamp, som var sådan et eller andet U18 landshold anden. Nu er der ikke på god nok til at komme på det første landshold. Nu skal vi i gang med B-landshold. Ja.
Nu skal vi i gang med anden, og vi sveder af helvede til, og det er varmt. Vi koger. Mildestal. Altså, det er en gennembanket lok af det der. Tror I ikke, man kan prøve at svede den i? Det ved jeg ikke, kan man da. Det ved jeg ikke, man prøver. Ja, det er en svedig kanin. En svedig kanin. Vi skal huske at følge ind på Instagram. Instagram, Snapchat, Facebook og Twitter. Så kører vi derudad. Søs! Så vi er halvleg, og det ligner pis. Det gør vi alle sammen. Undtagen Cecilie, hun er stadig smuk. Vi fører 17-10, og vi er godt smadret. Nu skal vi i gang med anden halvleg, og så må vi prøve at se. Ja, så kampen er færdig. Vi vandt to kampe. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad stillingen var. Det var lidt svært at se ud igennem der. Nej, vi vandt ikke to kampe, for helvede. Vi blev 32-32 den første. For helvede. Okay, den første den blev åbenbart uafgjort. Vi fik et straffekast, og det scorer vi åbenbart på, så det blev 32. Det er super. Ja, hey. Jeg ved det ikke. Jeg var med Scott for første gang. Det var sjovt. Det var varmt. Det var hårdt. Nu skal jeg i bad. Det er min dragt. Det er min sko. Det er vores proteinshake. Det er vores proteinshake, vi har fået nu. Jeg tror, jeg har drukket... jeg tror, jeg har drukket 6 eller 7 flasker vand eller sådan noget. Og jeg har ikke været på toilettet. Jeg tror, jeg har svedt det hele ud i den her klamme dragt her. Men det er været skide hyggeligt at have dig med, uden tvivl. Det var kampsjov. Det var kampsjov, ja. Hvad du tage? Det var kampsjov. Det var kampsjov. Kampsjov. Nu er vi i bad, og så skal vi fandme hjem til Odense. Kan I have det godt? Ja. Moin. Double high five væk derfra. Er klar? Double high five.